Viden er nu ved at være i stadie 37 mange steder i landet. Vi kan se, at fanebladet lige stikker spidsen frem. Og det betyder, at det er ved at være tid til tredje og sidste tildeling af kvælstof. Vi har givet 75-80% i de første to tildelinger, og nu skal vi have fundet niveauet for sidste tildeling. Og det gør vi med Yaras N-tester, hvor vi måler klorofylindholdet i planten, og ud fra information om klorofylindhold og sorten, så kan vi så omsætte det til en kvælstofanbefaling til sidste tildeling. Det man gør, det er, at man finder seneste fuldt udviklede blad. Her vil det jo så være det, der stikker frem her. Så klemmer man midt på. Og så skal man gøre det 30 gange hen over marken. Og så kommer N-testeren med en anbefaling for sidste tildeling af kvælstof. Den her mark, den har vi været henover og måle på, og den kom med en anbefaling på 40 kilo N, og det passer faktisk rigtig fint med det, som vi havde forestillet os ud fra de første to tildelinger, vi havde givet. Og den får her i løbet af de næste 4-5 dage den sidste kørsel med en Yara Bela sulfan.